Dette er en demonstrationsvideo af, hvordan Distek-systemet fungerer på dybet 23 i Løkken. Man trykker på knappen for at tænde lyset. Så venter man lidt længere, og efter cirka mellem 5 og 10 sekunder tænder lyset. Samme funktion er, når man skal slukke lyset. Man trykker på knappen, og man venter. Og igen, hvis man er heldig, mellem 5 og 10 sekunder, så slukker lyset. Det var så ikke tilfældet den her gang, så vi er nødt til at trykke på knappen en gang til. Vi venter 5 og 10 sekunder. Det var heller ikke tilfældet den her gang. Vi prøver en gang til. Der var vi heldige. Lyset det slukker. Lad os prøve en gang til. Vi tænder lyset. 5 og 10 sekunder. Nej, det er kun, hvis man er heldig. Vi prøver en gang til. Desværre ser det ud til, at vi fuldstændig er rendt tør for held. Vi prøver en gang til. Nej, det var ikke nødvendigt. Den skulle så bare have cirka 20 sekunder den her gang. Lad os prøve at slukke lyset. Vi trykker på den samme knap. Vi venter på lyset. Kunne vi nu være heldige? Det er ikke tilfældet. Så prøver vi en gang til. Kunne vi være heldige? Nej, det var heller ikke tilfældet. Vi prøver at holde knappen inde lidt længere. Det ser ud til, at lyset fuldstændig har svigtet os. Vi er nu på grænsen af panik og holder knappen inde endnu længere. Men lige meget hjælper det. Der kom den. Fjerde forsøg, 10 sekunder, så er den der. Dette var en demonstrationsvideo af Distek-systemet på dybet 23 i Løkken.